Hvad så det allesammen? Det er Covetes her, og jeg er tilbage med noget mere Lucky Island. Og vi spiller i skyerne, og nakker dyrene, og kigger på byerne. Åbenbart. Jeg ved det ikke. Lad os spørge. Godt nok. Hej. Hey. Oh. Vand. Løb. Jo. Jeg har lært min lektie. Der er void under der. Der er mad her. Og det vil vi gerne have. Og så er der så også en Lucky Block her. Oh, og mere mad. Lækkert. Lad os lige komme væk herfra. Lad os lige få lavet en pickaxe, så vi kan mine alle de her lækre ting og sager, der er her. Og så tror jeg faktisk også, at det er meget godt, bare generelt, at have en pickaxe i det her map. Fordi at der er diamondblokke forskellige steder, som vi godt kunne tænke os. Og lad os da lige få lavet dem her om til diamonds først, så vi kan bruge dem til noget. Sådan der, og sådan der, og sådan der. Og vupti, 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 vupti. Jeg ved ikke, om det var nødvendigt med diamondsværd, når det var, vi nu også alligevel fik, hvad hedder det? Et iron sværd med sharpness 3, det giver faktisk det samme, så jeg burde egentlig have lavet værre. Men ved I hvad? Gjort er gjort, og det er noget lort. Nej, undskyld. Lad os lige få mig ind. jeg fornøjede mig simpelthen for meget over mine egne morsomheder, at jeg var ved at kløjse i det åbenbart. Lad os lige få hoppet herhen. Kiste. Den eksploderer. Kan vi ikke bare mine den egentlig? Så får vi lige eksploderet ham. Vi eksploderer ham. Yeah. Vi eksploderede ham. Yeah. Okay, lad os lige få mine lidt mere mad, så vi har det. Og jeg tror, jeg gemmer mit brød til, hvis det bliver nødvendigt. Og så som udgangspunkt bare bruger min melon. Fordi at det er begrænset med mad, vi har. Og så er det måske med at udnytte det ordentligt. Så det tænker jeg. Det er min tanke bag. Oh, Lucky Block. Se, det var ikke sjovt. Det kunne være endt galt. Kan vi ikke ende... Jeg skulle til at sige Ender Pearl. Vi kan ikke rigtig Ender Pearl uden en Ender Pearl. Men lad os bygge herover i hvert fald. Så vi kan mine alle de gode ting og sager, så det knager. Sådan der. Lad os lige starte med at mine Diamond Blocken. Og så få lavet noget Diamond Gear. Yeah, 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 yeah. Diamond Gear. Op til. Og sådan der. Så er vi altså rimelig godt klædt på. Og jeg tror lige, det var sådan en af de der igen, der ville gå ned i. Jeg bliver bange. Jeg tror virkelig hver gang åbenbart nu, at det bare er sådan en, der falder ned i void. Lad være med at gøre mig noget. Lad mig være. Sådan der. Lad os lige få fældet noget af det her træ, så vi kan komme ind til midten og få minet nogle af de der lucky blocks, der skulle være derinde. Det kunne nok være meget smart, sådan, så vi har lidt at, ja, lidt at gå med. Sådan der, lad os lige få minet den her. Vi har faktisk udmærket gear, vil jeg godt lige have lov at sige, hvis det var, at jeg lige fik lov. Det fik jeg, fordi jeg sagde det. Godt så. Sådan der, lad os lige mine den her. En bue. Ja, en bue. Bue. Lækkert, lækkert, lækkert. Sådan der. Og mine denne her, så vi har noget mere. En diamond pickaxe. Jamen, det var da lige det, vi havde brug for. Eller sådan noget i den stil. Har vi en, vi har ikke en shield wand, vel? Vi mangler en blok. Løb! Hvis det var endgalt, så er det endgalt. Ja, det giver lidt sig selv. Okay, den enchanting table. Det er ikke noget, vi skal bruge. Det er det simpelthen ikke. Det gider jeg ikke. Står ham der bare deroppe? Der kommer byggemand Bob. Bob, han bygger. Ja, han gør så. Så ved jeg ikke, om det er sådan teksten er, men nu er det sådan den er. Okay, lad os lige få noget af nogle af alle de her, sådan så vi er klar til. Holy shit. Mighty pizza. Eller hvad han hedder. Jeg ved ikke, hvad han hedder. Lad os bare få dræbt ham. Der var faktisk et hul ned til void der. Okay, han løber bare. Jeg havde forventet, at han ville have vendt sig om på et eller andet tidspunkt og prøvet at gøre noget modstand, men det gjorde han ikke. Okay, det var måske heller ikke så underligt. Han havde ikke alverdens ting at sige. Den der bue kunne vi faktisk godt bruge. Bue! Okay, hvad skal vi ikke bruge? Vi skal ikke bruge det her. Vi skulle faktisk have brugt det. Men nu skal vi ikke. Sådan der. Har han ellers andet? Ellers andet? Nej tak. Sådan der. Okay, godt nok. Vi har 4 iron block, vi absolut ikke skal bruge til noget som helst. Overhovedet.
Og nu er vi tilbage på min gamle lille ø. Eller ikke helt min gamle ø, den er derovre, ikke? Men alligevel. Vi er godt på vej tilbage, i hvert fald. Og det er Slime Wand. Okay, den skal vi vel ikke rigtig bruge til så meget. Den der. Og hvad så skal vi have noget mad? Ja, det ved jeg ikke, om det er nødvendigt at have på hotbaren. Okay, vi skal... jeg kunne høre en eksplosion. Og alle ved, at eksplosioner er mit kald. Wow, jeg skal bruge de her blokke. Okay, hvad skal vi lige give afkald på? Vi giver lige afkald på noget mad, sådan, så vi kan komme tilbage til de gode gamle dage, hvor en fri fugl var fri, og hvor man mente, hvad man sagde. Hey, Danmark! Okay, sådan der. Jeg ved faktisk ikke, om... han havde buet ham der, havde han ikke det? Sådan der, lad os lige få dræbt ham her. Lad os lige få dræbt ham, sagde jeg. Sådan der, vi dræbte ham. Vi fik vores første kill. Eller er det vores første kill? Nej, det er vores andet kill. Vi skal lige passe på, at ham der ikke prøver at skyde os ned eller et eller andet. Okay, så kaster han simpelthen bare TNT over. I håbet om, at det vil være nok eller sådan noget. Vent, hvad skal vi gøre? Okay, der er to mennesker derovre, som højst sandsynligt teamer. Det går jeg i hvert fald stærkt ud fra, siden de ikke slås. Det er jo lidt tåbeligt. Ikke at slås. Okay, lad os lige få... Nej, vi har ikke flere pile! Pinligt! Pinligt! Har han opdaget den der TNT? Det havde han. Ej, jeg havde en pil åbenbart. Nå, han skød efter mig, eller hvad, ham derovre. Så jeg fik en pil på en eller anden mærkelig måde. Jeg fik en Anna. En Anna pil. Slime Wand. Slime Wand. Slime Wand. Wow. Der fik jeg slående, så kan jeg godt ligesom fornemme på det hele. Ikke det fedeste. Lige at blive skudt ud over kanten. Eller være tæt på. Nå, vi er klar til at dræbe folk. Vi stræber efter at dræbe. Okay, TNT. Hej med dig. Farvel med dig. Lad os lige løbe lidt væk, så vi kommer lidt på afstand, så vi har en fordel, tænker jeg. Lad os lige få spist noget. Skød han lige sig selv ud? Holy shit. Lad os lige få dræbt ham. Lad os lige få dræbt ham. Og så undgå at dø selv. Look at my horse. My horse is amazing. Jeg faldt ned i et hul og døde lige nu. Det var ikke særlig godt, det der. Det var rigtig, rigtig tosset, for det var mit eget hul, jeg havde fået minet og sådan der. Eller, du ved. Men jeg vil så også sige, de var to. De kæmpede ikke sammen på det tidspunkt, men det er stadig, det var to mennesker, og det hyldede mig ud af den. Det, lad mig sige, det er min undskyldning for ikke at vinde den her. Okay. Nu skal vi prøve at tage revanche for egne ulykker. Og nu skal vi spille et nyt map. Jeg ved ikke, om jeg har spillet det før. Jeg har prøvet det. Jeg tror ikke, jeg klarede mig særlig godt. Og det er egentlig grunden til, at vi prøver igen. Det hedder Crossroads, som også står ude til højre. Så ved I det, hvis I nu skulle spørge og har lyst til at spørge. Er der noget på den anden side? Er der noget? Nej, det tror jeg ikke. Det ved jeg ikke. Lad os gå op på tøjet. Fordi der er en lucky block. Så kan vi faktisk også bare derfra kigge på. Wow. Så kan vi også kigge på den anden side og se, om der eventuelt skulle være noget der, som vi kunne få gjort brug af. Lad mig dog komme herhen, så jeg kan få taget min lucky block. Og der var lidt armor og sådan noget der. Lad os lige kigge. Der er nok ikke noget. Jeg tør ikke rigtig hoppe ud over kanten, lad mig sige det sådan. Jeg tror heller ikke rigtig, der er det store behov for at hoppe ud over kanten. Skal vi ikke prøve... Okay, vi prøver en ny strategi. Og jeg ved godt, det måske er lidt dumt og lidt våget, og jeg ved ikke hvad. Men lad os prøve at se, om vi kan komme ind til midten her og få alle de her lucky blocks til at starte med, så vi har en fordel på dem. De andre... Ups. Lad os lige få undgået ham der. Selvom jeg godt kunne tænke mig at få dræbt ham. Lad os bare dræbe ham med boom, tænker jeg. Sådan der fik vi også lige dræbt ham i mellemtiden. Sådan der. Så fik vi også lige en masse godt gear. Det kan vi jo faktisk ikke klage over. Jeg tror faktisk ikke, at det er nødvendigt for os lige nu her at gøre noget vildt og voldsomt. Jeg spawnede lige en drage, tror jeg. Det var måske ikke det smarteste at gøre. Men nu gjorde vi det. Jeg mangler tre. Der er en herovre. Jeg har ikke noget våben, jo. Jeg mangler virkelig et våben. Og mad, og jeg ved ikke hvad.
Det her, det var virkelig ikke det smarteste, jeg kunne gøre. Det var det virkelig ikke. Nå, vi tager chancen. Vi løber lige over på den her ø. Var det dragen, der lige slog mig? Nej, det var en bue. Det var en bue. Lad mig komme væk. Og der er ikke noget træ herover heller. Jo, der er træ her. Super. Okay, det her, det var ikke den bedste strategi, vil jeg godt lige have lov at sige. Sådan der fik vi lige dræbt en. Og jeg ved godt, det måske var en lidt kedelig måde at gøre det på, men vi blev altså simpelthen nødt til at forsvare os på den ene eller den anden måde. Og nu kommer der simpelthen en til. Det er ikke okay, det der. Nu må vi lige se, om det er nok til at skræmme ham væk. Er det det? Så kan vi lige i mellemtiden lige få lavet... Wow, vent, hvad? Hvad skete der der? Få lavet et svær forhåbentlig. Lad os skynde os lige at få lavet et svær. Panik. Og vi fik lavet et svær i tide og bukser. Sådan der. Sådan der fik vi lige droppet en til. Wow, hvad? Hvordan røg vi tilbage? Seriøst? Hvordan? Wow. Nå, okay, fair nok. Jamen, mærkeligt. Okay. Jeg ved ikke lige, hvordan det skete, men sådan er det jo. Så er vi klar til at spille ruiner. Og det her, det er et map, hvor vi har brug for en pickaxe. Så det er altså med at få lavet en diamond pickaxe relativt hurtigt, tror jeg. Sådan, så vi kan gå ind og mine diamonds. Åh, det her, det er jo lige, hvad vi har brug for. For så kan vi bare stikke afsted lige med det samme nærmest. Lad os lige få det minet denne her. Sådan, så vi også har lidt mad. Og så tror jeg, vi miner et stykke træ, sådan, så vi kan lave en pickaxe og et svær. Og så tror jeg egentlig bare, vi løber på det. Vi måske... Miner måske også lige den her iron block, vi har herinde. Ej, hvorfor gør jeg det her hver gang? Det irriterer mig! Det irriterer mig! Sådan der. Og vupti. Sådan der. Og så miner vi den her. Den her. Ja, det ved jeg ikke, hvad vi fik i en slime wand. Det var ikke lige det, jeg havde brug for. Vi skal lige have brug nogle blokke. Så vi går lige herop og får nogle blokke. Blokke. Det gjorde vi ikke. Buepil. Det er sådan set okay. Det der, det var ikke okay. Så lad os lige få mine den her. Sådan, vi har nogle blokke. Det er ikke super attraktivt, at vi fik en blaze, vil jeg godt lige have lov at sige. Fordi den kan godt skubbe os ned. Men jeg ved ikke lige, hvor den er henne. Ja, har vi nok blokke? Ikke når vi gør det på den der måde i hvert fald. Okay, vi tager chancen. Sådan der. Mine den her. Åh, oh, det var ikke lige det, jeg ville. Bare ned med dig egentlig. Jeg har ikke rigtig brug for det mere. Jeg har ikke rigtig brug for dig. Okay, det der, det var sådan lidt irriterende. Diamond pickaxe, potions. Ja, okay, fair nok. Lad os løbe ind med den, få noget mere af det her gode sager. En boom mere. Ja, okay, fair nok. Giv mig de her diamonds. Derinde, diamonds, giv mig dem. Hurtigt. Lava, åbenbart, fair nok. Har jeg noget til at stoppe det? Nej, men nu har jeg. Godt, kom så. Videre, hurtigt. Hej, ho, hej, ho, ho. Stress. Mad. Lækkert. Rigtig lækkert. Så vi lige kan få spist lidt. Så vi kan regenerere vores liv. Og så egentlig... Mere mad. Yes, perfekt. En shield wand. Mere. Lækkert. Perfekt. Lad os lige få... Ja, lækkert. Mere. Perfekt. Kom så. Ja, lækkert. Mere. Perfekt. Så lad os lige få mine de her diamonds herover. Så vi har dem. Lige få skubbet ham ud over. Okay, han hoppede selv. Smed han en slime efter os, eller hvad gjorde han? Det ved jeg ikke. Nå, lad os lige få hoppet herind. Jeg ved ikke rigtigt, om vi nogensinde får brugt de her diamonds, jeg miner, men så er der i hvert fald ikke andre, der får dem brugt. Og det er egentlig også mit primære formål ved at mine dem. Det er så ved ikke at få andre til at... What? Hallo? Hallo? Dig, my friend, dig! Ja, han døde. Hehehe. Okay, det gjorde han. Done. Okay. Så bare eksplodere den her for sjov. Hvorfor ikke? Lad os få spist noget mad. Sådan så vi kan regenerere lidt. Hvad fik vi her? En et eller andet round. Oh, bedre bukser. Vi kunne måske også lige få taget sammen og få lavet... hvad hedder det? Noget diamond gear, nu hvor vi har så mange diamonds. Det tror jeg måske lige, vi gør. Vi hopper lige ind i midten. Jeg ved ikke, fik jeg taget alle fire sider? Sådan så vi har alle diamonds i verden, eller fik vi ikke taget alle fire sider? Vi har 7 blokke, så må det ikke, vi har taget 3 ud af 4 sider. Den der mangler der på, så er det herover vi skal til, tror jeg.
Jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved ikke, om det er nødvendigt overhovedet. Men lad os lige få lavet noget gear. Fik jeg ikke mindet en... Jo, der er trap lock godt. Super. Jeg ved ikke, om var der crafting table herinde? Det ved jeg ikke. Nu er der i hvert fald et. Jeg ved ikke, hvad fik jeg lavet af gear til at starte med? Sådan der. Sådan der. Nej, vi fik overhovedet ikke lavet noget diamond gear. Så lad os lige få gjort det. Lad os lige lave et par bukser, så vi har det hele. Det fulde sæt af tøj. Sådan så vi er godt klædt på. Og lad os lige få gjort sådan her. Ja, bare kom. Du må gerne. Du gør mig ikke noget alligevel. Ja, okay. Der kom så lige to mennesker samtidig. Og ham der blev poison. Det er altså meget optimistisk, vil jeg godt lige have lov at sige. Og prøve at komme sådan uden noget gear nærmest. Og så bare forvente, at du kan dræbe mig. Jeg beklager meget, men... Okay, det her, det er ham, der fik de andre diamonds. Okay, lad mig lige få dræbt ham her. Han er lidt irriterende. Okay, jeg er rimelig low faktisk. Lad mig lige få løbet lidt væk. Få lige spist lidt. Sådan der, og lidt pausestand. Okay, det fik vi ikke lige gjort. Lad os lige få drukket den her i hvert fald. Sådan, så vi har lidt mere liv. Det der poison der, det er pænt irriterende. Hvis I skulle være i tvivl omkring det. Men det er okay alt sammen. Det går nok, det går nok. Vi har også lidt sjov og ballade, som vi kan drille folk med, hvis vi skulle møde nogen, som vi kunne finde på at drille. Så kan vi sige, ryk en balle, vi skal drille. Og den her, den eksploderer ikke, jo. Lad os lige tage de her pile, egentlig. Sådan der, lad os lige få dræbt ham her. Okay, han er altså rimelig heftigt gear, ligesom os. Lad os lige få dræbt ham, mand. Du er da pænt irriterende. Okay, sådan der. Er vi overhovedet tæt på at dræbe ham? Det tror jeg, for han er ved at flygte nu. Ja, du giver også mig regen din nød. Så lad os lige få regenet der. Okay, det er altså en rimelig intens fight, fordi det vi er rimelig lige godt gearet. Udover jeg har lidt bedre gear, men jeg tror, han er enchanted lidt af det. Det er en rimelig intens fight. Jeg kan overhovedet ikke finde ud af at PvP, men det ved I nok godt efterhånden. Halløj. Hej min ven. Hej. Jeg burde have lavet mig en økse. Jeg burde have lavet mig en økse. Sådan der. Får vi lige spise lidt. Lad os lige komme væk. Sådan der. Væk med mig. Væk med mig. Væk med mig. Hej, hej, hej. Lad os lige få skubbet ham væk. Okay, jeg bruger min pickaxe i stedet for mit sværd. Det er jo selvfølgelig heller ikke så smart. Okay, lad mig lige komme op herfra. Wow, det var det tæt på det der. Nå, lad os lige få regenet lidt liv igen. Vi kan egentlig stå og skyde ham. Wow. Rimelig risikabelt der, hvor vi står lige nu. Nå, lad os lige få spist lidt igen. Ah, men altså. Det her, det går jo forfærdeligt. Nej! Det er bare den mest anti-klimaks PvP-fight nogensinde. Jeg er jo bare den værste gang PvP'er, altså. Nå, sådan er det jo. Sådan er det jo. Okay, lad os komme i noget godt humør ved at spille noget dejligt sommer, så vi kan blive rigtig friske og varme, og jeg ved ikke hvad. Så vi bare kan tænke, yes, det er bare sommer, og vi skal spise blommer. Og så forhåbentlig, så er det, at vi går hen og vinder det her spil. Hvis ikke, så er jeg rigtig, rigtig sur og skuffet, og så har det hele bare været forgæves, og det hele er bare ligegyldigt. Så lad os få vundet den her sommer. Jeg synes faktisk, jeg plejer at klare mig okay på den her. Det varierer dog lidt, om det er godt eller skidt, men lad os nu tage det hele et skridt ad gangen, og så lad os se, om vi kan gå hen og trække sejret ud af det her opgør. Sådan der. Lad os bygge op. Det er det, vi skal bygge os op. Jeg skulle til at sige mine, og så lavede jeg sådan en halvmærkelig lyd, og ja, det ved jeg ikke, hvorfor jeg gjorde. Men nu ved I det. Det var ikke meningen, at jeg skulle være mærkelig. Det er jeg bare, åbenbart. Godt så. Lad os hoppe herned. Hvad er der herned? Er der en lille pool party? Pool party? No pool party. No pool party. Okay.
Lad os se. Her. Yay! Vi er tilbage. Vi er tilbage. Sådan der. Lad os lave et svær. Vi skal lave sticks først. Hvorfor er det, jeg flunker det ene op, og så derefter det andet, og så bare det tredje, og det fjerde, og det femte, og det sjette, og det syvende, og det ottende, og det niende, og det tiende. Og så er der simpelthen også spawnet en drage. Altså, hvis det ikke kunne blive værre, så blev det alligevel lidt værre. Mad. Lad os give mig noget mad. Kom nu, giv mig noget mad. Jeg skal bruge mad. Der er hay bales her. Sådan der. Og jeg håber ikke, den drage kommer herhen. Det vil i hvert fald ikke være så lækkert. Den er sådan lige herover et sted. Den har faktisk lige spist en god portion af min ø. Okay, jeg synes altså, der er rimelig langt ind. Det plejer der ikke at være. Det er nok fordi, dragen har spist en god portion af min ø. Okay, skal vi begynde til midten? Jeg håber lidt, at det kommer til at gå. Der er selvfølgelig en diamond block herinde, er der ikke det? Eller sådan noget den stil, så vi skulle have brugt en pickaxe. Jeg håber virkelig ikke, at vi bliver... Okay, der er en diamond block, men vi har ikke nogen pickaxe, så det går nok alt sammen alligevel. Ender pearls. Okay, det her, det er da så afgjort at foretrække frem for alt muligt andet. Så lad os lige få bygget ind. Dragen er der. Den er langt væk. Eller den er ikke langt væk, men vi har i hvert fald muligheden. Det der, det var ikke så fedt. Lad os lige bare ender pearl herinde, så. Er det her midten egentlig, eller er det en anden, mands ø? Hvor er midten overhovedet? Så det er der ingen, der ved. Er det her midten? Det tror jeg ikke. Der fik vi næsten dræbt ham. Okay, han der er en spamklikker, gør han ikke, var det? Jeg har heller ikke noget armor på, jo. Altså. Okay, han flygter nu. Hvis jeg så bare kunne ramme ham, ikke? Så havde det også været lækkert. Okay, lad os lige få spist lidt, og så få dræbt ham nu, tror jeg. Jeg kunne godt tænke mig, at hans gear... Nå, det fik jeg ikke lov til, eller hvad? Eller hvor er han? Han er dernede. Okay, vi fik dræbt ham. Vi fik også noget af hans gear. Jeg ved ikke, hvor meget af det, vi fik. Men jeg tror, vi fik nok til, at det var godt nok. Sådan der. Lad os lige komme op herfra. Jeg ved ikke, er det her et enderhole eller sådan noget? Eller er det bare tilfældigt, hvordan det... Wow. Hvad? Var der en, der skød mig? Vi har en pickaxe nu. Ikke særlig godt. Men det er vel bedre end ingenting. Og den der drage, ikke? Værste idé nogensinde. Hvorfor har man tænkt, det kunne være en god idé at få en drage ind i det her spil? Jeg ved godt, jeg spawnede en tidligere og sådan noget der. Men hvem har syntes, det var en god idé at få drager til at spawne herinde? Er der ikke... Plejer der ikke at være sådan en midte? Det kan godt være, det ikke er... Wow. Pænt irriterende. Nå, der er mig og en anden tilbage nu, åbenbart. Okay, lad os lige få minet den her. Sådan så vi kan... Holy shit. Et chok, jeg fik. Okay, hans sidste er derovre. Hvis jeg var faldet ned i void der, så var jeg blevet rasende. Giv mig nogle blok. Wow. Whoop. Du er ikke særlig venlig, du er ikke. Du er ikke venlig sindet. Men jeg har bedre gear end dig. Wow. Antiklimax, så hopper han bare ned og dør. Jamen, vi vandt et spil, hvilket er positivt. Og så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Hvis I kunne lide den, smid videoen et like. Smid også meget gerne en kommentar. Og så ses vi næste gang. Hej.